Magga Bagga, tror du bare, du kan give os alle sammen fingeren og komme tilbage til os alle sammen stående med åbne arme? Hør her, bister. Der er ikke nogen, der skal lægge sig ud med Lord the Christian. Hvorfor tager du ikke bare en turban på hovedet og tager en UFO op til månen? Som du jo bildte os alle sammen ind, man kunne. Og det er der slet ikke. Nå, så du har fået kolde fødder, hva'? Man kan ikke rejse til månen. Har I hørt det alle sammen? Magga Bagga har indrømt, han er dum. Hvad så med at benytte alle de penge, du prankede os for at fiste Mellemøsten? Hvor de helt sikkert savner dig. Jeg er fra Afrika og så er fra Europa. Men er du Europa? Europa. Ja. Ja. Sprogspasser. Fucking udmygende. Så kan du måske lære til en eller anden gang ikke at lægge det ud med folk som mig. Vil mig totalt dumt. Det er okay, bro. Jeg føler med dig. Nu får det her der ikke sikkert til at føle dig bedre. Men jeg håber stadig, at du er klar over det her. At alle de folk, der griner i din video, griner ikke med dig, men af dig. Ved du, hvorfor de fleste folk bliver kendt på Facebook? Fordi de spiller retard som dig. Hvor ved jeg det fra? Prøv at tage Carol som for eksempel. Der er ikke nogen hjemløse gader, du kan gemme dig ved, Magga. Når først man har fucket sit liv op, så bliver det sjovt at leve. Jeg er begyndt fucking at blive træt af det der lort. Sandheden gør uendelig, som det svirrer i mine øjne, når jeg kigger på dig. Alle folk skriver til mig af bøssen. Det var da godt nok underligt, at folk de gør det. Jeg forstår slet ikke, hvorfor. Er du bøsse? Nej, jeg er fucking ikke bøsse. Jamen så lad dig være med at klæde dig ud som en homo, mand. Så kunne det jo nok være, at folk ikke skrev til dig, at du var bøsse hele tiden. Jesus. Det giver mig psykiatriske traumer i hovedet, mand. Jeg får kraft i bollerne, jeg hører på dig. Jeg håber virkelig, at du kommer til at få dig en rigtig dårlig fremtid, og jeg ønsker dig kun døden. Sig det til mig igen, når du har lagt dig ud i solen og får grudt dig nogle større boller. Eller får du bare gule knopper på huden, eller bumser i ansigtet. Eller psykisk trauma, mand. Åh, mand, jeg kan ikke tage jer seriøst. Oh my fucking god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my Jesus Christ. Oh my god. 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 Oh my fucking god. Oh my god. Oh my god. Oh my fucking god. Oh my god. Oh my god. Oh my Jesus Christ. Oh my Jesus Christ. Oh my Jesus Christ. Oh my god. Oh my Jesus Christ. Oh my fucking god.